En pik og hår. Ja. Den. Ja, det er fint nok der. Vi kører videre. Ja. Så er det bygning derovre. God, den prøv lige at se den der pik. Den er høj. Ja, den er hurtig. Så langt den lige. Hey, vi skal have noget kul. Bitch. Kæft. Ja, det er så en helt ny episode af vores Minecraft server. Bare så I ved, så skal vi ikke til at lave Minecraft og sådan noget. Det er bare sådan for sjov crap. Det er bare helt vildt for sjov. Men det er fordi, vi allerede er så kendte, så vi behøver ikke lave så meget. Ja, vi er mere kendte end KSI og Road to Shore. Rochester og PewDiePie er vi også noget kendte. Mm. Vi Vi har 300 millioner subscribers. Ja. Der var lige en. Nej. Hvad der? Nej. Snit. Oh my god. Hvor skal vi bygge et hus? Hold kæft, det er lækker. Hvor skal vi bygge et hus? Det lægger mega over. Hvad er det? Skal vi ikke bygge et her? Jo. Lige her. Det er spændende. Jeg har noget tab, altså. Bare det sådan, jeg ved det, så er vi rigtig gode til det her spil. Lol, dit. Ah! Vi er ret gode. Ja, vi er bedre end... Robin Samse. Forresten sidder jeg Robin. Forresten hedder jeg Sebastian. Og hvad fanden laver du? Hvor er du henne? Nå, jeg er herovre. Jeg tror, du skal bygge et hus her. Og så bliver du bare stående der. Ved du godt, hvordan man tracker i det her? Ja, sgu det er shift. Ved du, hvordan man mere tracker på en... Altså, hvor man gør det rigtigt? Nej. Sådan her. Ja, det er også shift. Ja, men jeg trykker bare det hele tiden ned. Jeg holder den ikke nede. Som dig. Hov. Det var faktisk en fejl. Jeg holder den heller ikke nede som dig. Fuck. Jeg kan ikke ramme. Lad være, du skader mig ikke meget. Kom. Okay. Der er lys. Hvor? Derovre. Hvor? Der. Vi nakker om krop. Jeg snakkede lige Majas sprog. Det er gamet helt lort. Er det et hus? Nej, jeg sagde, der var lys. Ja, men er det et hus? Det ved jeg sgu da ikke. Er det et hus? Nej. Nej, det er sådan noget lort. Det har været et hus. Ja, det er det nok. Kan vi tage noget der? Nej. Kan man godt ødelægge det? Ja. Det kan man godt. Jeg vil have bakler. Jeg vil have det her. Ej, det gider jeg fandme ikke bruge den her på. Det er heller ikke. Fucking lækker. Det var ærgerligt. I lige måde. Fuck. Min most... Jeg ved det, så det er sådan rigtig godt redigeret sådan en video der. Ja. Jeg brugte rigtig meget tid på det. Ja. Det er ikke bare lige noget, som vi har overvejet i en enkelt dag. Ej, det er heller ikke noget, vi bare lige kom i... Det er heller ikke bare lige noget, vi kom i tanke om, og så jeg lige hurtigt hentede det, og så fuck viruser. Ja, fuck viruser. Masser af dem. Ja. Det er fint. Fuck, jeg skal have noget mad. Masser af dem, så overlever man. Ja. En god computer, den er ikke... så skal man have viruser. Man skal fandme have mange viruser. Ja. Det er det helt nye. Ja. Og glædelig jul til jer alle sammen. Ja. Glædelig. Minecraft-nørder. Ja, fucking freaks. Vi er også rigtig meget nørder. Ja, vi er Vi Minecraft. hele dagen og spiller det her spil. Ja, Basse, jeg har spillet LOL i næsten 12 timer i dag. What? Det har jeg. What? Nå, det har jeg. What? Jeg har ikke spillet det selv meget i dag. Altså, om 2 timer har jeg spillet det i 12 timer. Ja, men det har du så heller ikke. Så har du spillet det i 10 timer. Det har jeg sgu da ikke. Så er du ikke om 2 timer? Nå, hvad mener du? Nå, jo, så har jeg sgu da også kun spillet det i 2 timer. Og jeg har ikke spillet Minecraft, for jeg er fandme ikke... der er en kiste! Et hus. Sprogspasser, Robin. Vent, Basse, giv mig en af dine fakler. Jeg vil altså have det lidt sjovt med den her dør.
Jeg har ikke nogen fakler. Jo, du har. Nej, jeg har jo de claimet der. God damn. Skal vi ikke? Hey, jeg er TNT. Ja, det har jeg også. Hvorfor tror du lige at prøve at springe det? Vi enderpøller os ind. Jamen, kan man ikke bruge TNT egentlig? Hvad? Nej, for helvede, jeg kommer til at bruge en enderpøl. Nå, vi ses. Hvor fanden er du henne? Jeg kommer herover, jeg kommer lige over til dig. What's up? Nej, jeg kan ikke bruge den der, hvor der er claimet. Fuck, hvor lort. Kæft, hvor er det Eller news. kan man godt bruge TNT her? Basse, jeg kommer altså til at ryge derop nu. Og Robin. Robin, Ja. kan man godt bruge TNT? Nej. Okay. Hvor er du henne? Det tror jeg så godt, man kan. Det kan man ikke, jeg har lige prøvet. Hvor er du henne? Jeg er over ved det der. Hvad skete der med dig? Jeg kommer til at bruge en enderpøl. Hvor er du henne? Og på bjerget. What? Hvad for et bjerg? Jeg er ovenover dig. Jeg er heroppe. Jeg vil også bruge en enderpøl. Det er faktisk ikke sjovt. Ja. Nej! God dag. Kom, Basse, vi Ned deroppe. enderpøller derovre. Kom. Når vi ses. Hvad skete der med mig? Nå, der. Jeg røg helt over på den. Nå, kom vi enderpøller derovre. Fuck, det er lækker. Jeg kan ikke enderpølle. Kom. Hvor er du henne? Herovre. Hvor? Jeg er herovre. Hey, se dig. Herovre. kom, vi går derop. Okay. Godt. Okay. Jeg skal vente 7 sekunder eller sådan noget. Her er også noget. Ja. Der er fucking en, der skriver, hey noobs. Robin. Jeg er heroppe. På den anden side. Og jeg er over ved sådan noget træ. Jeg vil helt op på det der bjerg der. Der er du. Men prøv at se der. Prøv at se der. Nej, for helvede. Fuck. Nej! Nej! Min ting! Jeg vil lige over og hente det. Jeg er vild til det der. Jeg TBA'er til dig. Jeg har dem ikke. Kan du tage tingene? Jo, jeg har dem. Phew. TBA. Hvad er det nu, det hedder? Hvad? DJ. ONI. ON hvad? I. Og så den der crab-streg. Bare tryk på tab. Okay, så skal I lige til det. Ja. Undskyld. Fuck, jeg har lige vendt mig sådan til lol, og så tryk enter. Jeg håber, det... Oh my god. Fuck. Hvor er du? Pendy. Oh my god, Robin. Var det fordi, du gik? Gik du? Ja. For helvede, Oh Basse. my god, men jeg tror ikke, du har sagt ja til den. Jo, jeg har. Jeg fabber. Nej. Jeg troede ikke, du havde, mand. Helt ærligt, mand. Det gider jeg bare ikke, mand. Hvad laver du lige nu, Basse? Ja. Hvad jeg laver? Jeg sidder og... jeg sidder og gør noget ved mine kønshormoner. Okay, fedt. Jeg vil ikke vide mere. Her må jeg få mine ting. Nej, Hvor er du? Nej, jeg faldt ned igen. det var meningen. Fuck mig. Oh my god. Oh my god. Nå, jeg tager lige dine ting og Jeg går vil ned lige til kaste dig. tingene til mig. Okay, jeg giver dig alle dem ting, jeg har dine. Jeg prøver bare lige... Nej, jeg kaster lige en enderpøl ned til mig. Okay. Hvor er du? Jeg er... Er du klar? Ja. Hey, her. Du kan lige få resten af dine. Nej, jeg skal lige op til dig. Nej, her. Her! Nej, jeg vil lige... Jeg kaster dem ud over. Nej, du gør ikke. Jo, her. Robin, lad det være. Nej. Nej. Okay, Basse, vi skal snart til slutningen af video. Ej, det er fint. Ja. Nå, Nej, døde jeg. ja, det var alt. Ja, tak for vores gode... I fik set en hel masse, og det er I også glade for, så kan I hygge jer. Ses. Hej. I må have det, som det ser ud. Armin style. Nå, ja, vi ses.